Sidevindsræs, echelon riding, viftekørsel, kært barn har mange navne. Det er bare en af de smukkeste discipliner i cykelsporten, men samtidig også en af de mest brutale. Mit navn er Lars Nybo, og jeg vil prøve her at sætte dig lidt ind i noget af den fysiologi, der ligger bag, men også lidt af fysikken. Hvorfor det er, at sidevindskørsel betyder, at vi får de store kaptajner frem i front. Her illustreret fra første etape, hvor Vingegaard og Pogačar går med rundt på viften, hvilket de kan man sige, bliver tvunget til, hvis de vil være med fremme. Mens at hvis man bliver fanget bagude, så uanset om man er måske den stærkeste tempokører på flad vej som Remco, eller den stærkeste sprinter som Milan og Millier, ja, så bliver man sat. Og det vil vi prøve at dykke lidt ned i her. Og for dem, der håber på at se noget lignende, ja, så er der faktisk udsigt til, at vi i etappen mod Dunkirk igen kan få noget lignende at se. Så det skal vi prøve at kigge lidt nærmere på. Først skal man forstå, hvor stor effekt der er af at sidde på hjul, når det vel at mærke er vindstille. Og det er illustreret med figuren herover til venstre, som er nogle fysikere, der har lavet nogle beregninger, som man kan læse hele artiklen i den her Journal of Wind Engineering, hvor de har set på at sige, hvad vil det sige, hvis man sidder alene? Ja, så skal man selvfølgelig yde 100% af, hvad det nu koster at køre med den hastighed, som man skal. Sidder man på hjul, ja, så ser vi i den næste linje, så sparer man enormt allerede den første, og hvis man sidder længere bag nogle ryttere, ja, så sparer man mere. Så man kan sige, de rytter, der sidder bagerst i feltet, eller skulle vi snarere sige næstbagerst i feltet, for der har faktisk en effekt af at have en rytter på hjul. Vi kan se, at hvis ham her, han fører, ja, så af at der er en, der lukker det lufthul, der sidder bag ved ham, ja, så sparer han faktisk en lille bit smule. Så hvis man er ude at cykle, så skal man ikke blive sur af, at der er nogen, der sidder på hjul af en. Det sparer man faktisk, kan I se her, cirka 3% af. Men man sparer selvfølgelig meget mere af at sidde på hjul, og det er selvfølgelig derfor, at når man sidder i feltet, ja, så dem, der sidder og fører, de kan sidde og lave 400 watt, mens hvis man sidder nede i position nummer 30-50, ja, så laver man kun det halve, eller måske endda mindre. Det, der imidlertid sker, når der kommer sidevind, ja, det er, så kommer vinden ind på en sådan vinkel. Hvis den kommer rent fra siden, ja, så fordi at rytterne har en fart fremad, ja, så bliver den effektive vindretning noget, der minder om 45 grader skråt på. Ja, så betyder det, at hvis man sidder hernede, de her udsatte Gotthard Riders her, ja, så får de faktisk vind på snuden og får slet ikke den samme aerodynamiske fordel af at sidde på hjul, som de gjorde, hvis nu vinden kom lige forfra. Hvis vinden kom lige forfra, så ville de her rytter sådan set sidde og have det ganske fint, men fordi at vinden kommer ind her, så får de slet ikke den samme beskyttelse. Mens at rytterne, der sidder fremme på viften, ja, der er alle de ryttere, der sidder herover, ja, de får lag. Det er klart, at bekostningen er, at når de går frem i deres føring, og når de sidder i de her to positioner, indtil de er nede på lag igen, ja, så skal de lave mere power, så skal de lave et højere power output for at kunne holde farten og for at komme frem. Men det kan godt betale sig, fordi at de så får så lang tid på hjul efterfølgende, hvor de så vil spare markant energi. Hvis vi skal kigge lidt nærmere på det, så lavede vi faktisk et forsøg ude på Flyvestation Værløse for et par år siden, hvor at vi simulerede 6 timers cykelløb, og hvor at vi havde noget, der var, at man sad i feltet, altså det, der hedder peloton simulation her. Det var kørsel med 42 km i timen som sådan et fair pace for, at feltet tager det nogenlunde roligt. Der kan I se, der sad de her ryttere i gennemsnit med 220-25 watt, og pænt nede i grøn zone og har det fint. Så simulerede vi også echelon riding, hvor I kan se, at farten var 46-47 km i timen, og I kan se her i gennemsnit, så skulle rytterne så lave 300 watt, så væsentligt mere, end når de bare sad på hjul. Så det koster altså selvfølgelig noget at kunne gå frem i de her føringer her. Læg også mærke til, at de i gennemsnit har en puls, som ligger nede i et moderat niveau under 150. Det gentog vi så i sådan nogle cykler hen over det her cykelløb, sådan at vi kørte echelon riding efter cirka en time, 3 timer og 5 timer, og så testede vi også tidskørsel, så er man bare på en runde på flyvestationen, så det her det var 3 runder, og det her det var 5
kilometer, så en enkelt runde, ja, der kan vi se, at for at holde den her fart alene, så skulle rytterne i gennemsnit lave 400 watt, mens når de kørte som en gruppe, så kunne de nøjes med 300 watt som gennemsnit, for at holde den samme fart, eller det vil sige, der var faktisk kun 3 af rytterne, der var i stand til at med et meget, meget højt power output at holde den her fart i frisk tilstand. Og I kan se her, at det kostede, at de havde meget, meget høje laktatniveauer, og de havde maksimal puls i slutningen af det her. Så hvis man nu skal omsætte det til at sige, jamen hvis man sidder dernede på halen og ikke får særlig meget læg, så svarer det næsten til en enkeltstart. Man får måske en lille bit smule læg, men man skal måske yde 90% af det. Ja, så har man noget, der ligner i omfanget. Hvis man er meget, meget stærk, nogle kilometer til at komme frem på viften, køre sig udenom og komme frem, sådan så man er en af de ryttere, der får læg. Mens at hvis man sidder nede og skal lave det her arbejde alene, ja, så selvom man er lige så stærk som Remco Evenepoel, ja, så skal man yde en maksimal effort. Resultatet er som regel, at man går død og må slippe, og det er derfor, at vi ser, at når der er sidevind, ja, så afhængig af, hvor kraftig er sidevinden, hvor stærke er feltet, hvor gode er rytterne til at beskytte hinanden, ja, så ender der med at være en relativt lille frontgruppe. Man kan også godt lægge mærke til, at efterhånden, som man så kører det her og gentager det, ja, så falder power output, og det var noget af det, der var en del af undersøgelsen her. Det var, hvad kostede det at lave den her type arbejde, hvor man har en maksimal effort, og i frisk tilstand kan lave over 400 watt. Ja, hvad kan man så efter 2 timer, 4 timer og 6 timer? Og der kan vi se, at power output falder, og vi kan også interessant nok se, at man får faktisk mindre peak-laktat. Så efterhånden, som man bliver udtømt for glykogen, ja, så er man ikke i stand til at lave samme mængde anaerobt arbejde, og derfor så ser vi lavere blodlaktatniveauer som et udtryk for, at der er et træthedsrespons i løbet af de her 6 timer. Hvis vi skal dykke lidt mere ned i fysiologien bagved, så vender jeg tilbage til den her arbejdsmodel med critical power og ved prime, hvor ved prime ligesom er den arbejdsmængde, man kan lave oven i ens critical power. Hvis man vil have lidt mere indsigt i det, der ligger tilbage grund for den her model her, og hvordan at den skal forstås, ja, så henviser jeg igen til den første video, hvor jeg prøver at gennemgå lidt omkring, hvordan at sammenhæng er imellem power og hastighed. Men hvis man kigger på det, ja, så bliver det til sådan et intermittent arbejde, fordi kosten for at komme frem her i vinden, man skal dels accelerere hastigheden lidt op, når man kører frem på viften, men især i den periode, man sidder i de her 2 positioner, ja, der skal man lave en meget, meget høj power output over ens critical power. Og præmissen er, at man kan holde den periode ganske kort, sådan så man kun benytter sig en lille bitte smule af sin V-prime, og primært faktisk for det, vi kalder alaktazide, altså ikke mælkesyredannende processer. Det er kreatinfosfat, nedbrydning, og så er det, at man får et lille fald i iltindholdet i musklerne. Vi har lidt ilt lagret i musklerne, og hvis man ligger under critical power, ja, så er de ikke helt udtømte, og så kan man have sådan et lille fluktuation op og ned i, hvordan er iltniveauet, eller oxygeneringen, som vi kalder det i musklerne. Så den vil falde i føringen, man vil lave et højt arbejde, men den lange periode, hvor man så kommer ned og får læg, ja, der er man under critical power, og der kan man sådan set genopfylde, recharge sit batteri, man får genetableret de her fosfokreatin-niveauer, måske ikke 100%, men man kommer ind i sådan et nyt steady state omkring det. Så man laver altså meget intenst arbejde i føringen i 10 sekunder, og kommer så ned og har en længere periode på læg, og samlet set, ja, så betyder det så, at den gennemsnitseffekt, som der kommer over hele det her arbejde, ja, i det eksempel, vi havde på flyvestationen, det bliver så til 300 watt for at holde 47 km i timen. Mens hvis man sidder hernede, ja, så for at holde 47 km i timen, så vil man ligge over sin critical power. De stærke ryttere kan godt gøre det i 5, 7, måske endda 10 minutter, men på et eller andet tidspunkt, så løber de tør for V-prime, og så må de slippe. Så jo længere tid, at de sidder hernede og bliver udsat for det her, ja, så kommer de op i rødt felt, og de vil akkumulere så mange træthedsstoffer, at de ikke vil være i stand til at kunne opretholde den her intensitet.